Goddag alle sammen, og velkommen til anden uges poseringsupdate. Vi er nede 2,2 kilo fra denne dag, og min højde og alder er selvfølgelig det samme. Let's get started. Som sagt, eller som vi gjorde tidligere også, jeg regner med at køre de samme, hvad hedder det, poseringer gennem samme rækkefølge. Så vi starter med nogle quarter turns. Jeg har stille og roligt fået fokuseret på, at det som jeg sagde sidst, det der med den ene skulle lidt længere ned, det kan I også se her. Jeg prøver virkelig at fokusere på, at det skal være så symmetrisk som muligt. Og så hvis jeg poserer lidt langsomt, jeg har slået den med 25% ned, bare lige så jeg har lidt mere tid at snakke om. Den her synes jeg også, sideposeringerne i quarter turns, synes jeg har begyndt at lære sådan meget godt. Især det der med at holde mine hofter i samme sted, så man kan sige, siden af mine ben kommer til at være lige mod dommerne, mens min overkrop drejer så meget, uden at man kan sige, at man viser bagsiden, eller den bagerste balle. Så en, det normale, man kan sige, back pose i quarter turns. Igen, ikke super mange detaljer, men jeg kan allerede se nu, at der er bestemt roligt begynder at komme noget mere. Den her posering er også klart bedre end den i sidste uge. Jeg fik squeezed meget af min bagskulder, og det gjorde, at den ikke så særlig bred ud. Så den her uge ser det allerede bedre ud. Og så tak til Morten, der lige fik mine naver lidt smule ned ved at sige, at når man kommer lidt længere ned, så kommer der mange flere detaljer i ryggen. Yes, den anden side. Nu står kameraet godt nok lidt dårligt i forhold til den her. Da den står, man kan sige, lidt bag mig, så den står ikke lige foran mig. Så det kan godt se lidt ud, som om jeg ikke rigtig får drejet min overkrop nok, men det gør jeg i forhold til mig selv, når jeg ser i spejlet. Så jeg synes faktisk, i starten, da jeg begyndte at lave det, synes jeg, den anden side så bedre ud. Men lige nu synes jeg faktisk, at min venstre side begynder så bedre ud, hvilket er lidt... Det er ikke, om det er mærkeligt, men... Yes, videre til en front double bicep. Det ser fint ud. Jeg kan ikke så godt lide, hvordan mine arme ser ud her om morgenen, når de er så flade, men det kan jeg ikke rigtig godt nødvendig, når jeg filmer det her om morgenen. Jeg skal også lige have mit vacuum, skal lige sådan en lille smule anderledes ud, og skal begynde at læne min overkrop en lille smule fremad, hvilket jeg har set, når folk poser, at når dommerne sidder nemlig nede for scenen, så man skal, man kan sige, vende sin overkrop en lille smule fremad og ned, så dommerne ser så meget som muligt. Så det er også lige noget, jeg begynder at øve mig en lille smule på. Front last på et samme problem som front pose i quarter turns, også noget, jeg begynder at lære en lille smule mere. Det synes jeg ligner fint. Jeg skal også lige huske at spænde benene ordentligt, Oliver. Men det synes jeg også, det ser fint ud. Jeg skal bare lige... Det er ofte, når jeg laver den her på seng, så moser jeg ikke min hofte så meget ind, som jeg kunne gøre. Hvilket gør min talje mindre. Jeg har ikke en speciel smal talje. Så det der med at mose den ind i front lat spread og sådan noget, kan hjælpe mig rigtig, rigtig meget, både forfra og bagfra, for at gøre min ryg lidt smule bredere. Så det skal jeg også lige huske næste gang, jeg laver den posering. Jamen ellers nogle... Jeg synes, det er stille roligt ned. Fedtprocenten er ikke super langt ned. Min astrum kan jo stille roligt begynde at vise sig. Det er mest væske, der er tabt her i den første uge. Side chest synes jeg også er blevet bedre. Jeg skal bare lige huske at dreje min overkrop lidt smule mere, så det ikke bare ser ud, som om jeg viser min venstre skulder og mit venstre bryst. Jeg faktisk også kommer over. Men jeg synes, at benene ser fint ud. Også ligesom sidst, jeg har lært det der med, at min hofte ligesom i quarter turns, at de skal være samme sted og ikke dreje den for meget til den ene side, som viser. Bare sådan at balance om. Side tricep synes jeg også ser fint ud. Igen, jeg hader bare, hvordan det ser ud her om morgenen, og hvad hedder det, jeg er så flad. Jeg træner både skulder og triceps i dag, og den så fandme meget bedre ud med et pump. Så yes, så lige en lille pause her. Jeg var lige forpustet, fordi for fanden det er hårdt at posere. Det er noget, man glemmer, når man bare står derhjemme eller oppe i centret og poserer, laver en enkelt posering. Så er det ikke super hårdt, men når man står og skal lave mange, så bliver det hårdt. Her, som I kan se, en lille smule mere med flere apps, kan man sige det. Og så vacuum sidder også meget fint. Jeg ved ikke, om jeg laver vacuum eller flexer den pose. Det kan man lige se til den side. Så igen, most muscular. Den ser bedre ud nu. Den her uge synes jeg begge to. Der var flere, der sagde, at de synes to så bedre ud. Jeg er ikke helt sikker endnu. For eksempel i dag, da jeg lavede den, der synes jeg faktisk, den første så bedre ud igen. Det med et pump. Men jeg ved ikke, om det er, fordi mine skuldre ser meget bredere ud, end de gør. Når jeg har fået et pump, det gør det sjovt nok. Men det hele bare ser en lille smule bedre, når jeg laver den pose end om morgenen. Men når vi lige kommer lidt ned, så kan vi lige se, hvordan den ser ud. Inden jeg også husker at lave den her posering, som jeg er rigtig, rigtig glad for. I måske set mig lave den på Instagram, og der kan måske, hvis jeg samler en af de to, så kan I godt nok se, at det ser meget bedre
når man har noget mad i, så man faktisk kan fylde sine muskler op, fordi man ser så flad ud om morgenen. Men man skal huske at gøre det i morgen, så man har noget, at, så man er sikker på, at man har samme mængde mad i sig i den her situation. Ikke noget mad, så man kan sammenligne så godt som muligt. Back double bicep. Her synes jeg, at jeg rammer den bedre sidst, og synes jeg, at jeg ikke var symmetrisk i min ryg. Den ene skulderblad på jeres venstre side var lidt smule længere ned i sidste video, hvor jeg synes, jeg fik dem sat lidt mere præcist den her gang. Back lat. Her synes jeg, at jeg forbredte den en lille smule mere ud, end jeg gjorde sidst. Sidst synes jeg, jeg fik mere fylde i, men ikke lige så meget bredt i. Det eneste jeg skal huske, det er, at jeg skal huske at poppe min lower back. Nu er det ikke for sammenlignet med at sidde med fed Heath, men at poppe den sådan bunden, så den får så meget, så 3D som muligt. Så det var egentlig poseringsopdelen. Jeg håber, vi ses i næste uge. Husk at give den like, og hvis du er subscribet, mange tak, fordi I gav sig med. Phone close, phone show, need a phone hoe. Phone money, phone honey, sipping phone foe. Phone show, bought a glow, never said that. Staying low on my toes, I'ma get that. It's getting serious, make a bitch delirious. Bitches on my dick, cause a boy so mysterious. That's a mystery, thoughts making history. Wrist keeps spinning like a fucking rotisserie.